Sådan en er med blodvinge. Så den er meget sort fly også. Så, altså, det er altså ikke sikkert, der er altså ikke nogen af dem i Danmark og de her. Så skal man til USA. Så det er også meget lidt jo. Ved du hvad, det er simpelthen sådan en, du kan flyve. Det er sådan en, du kan flyve uden flycertifikat. I USA, den er under 115 kilo. Så den mangler, den er 114. Og 19 liter, det er simpelthen sådan en, du må flyve uden flycertifikat. Du skal ikke have noget flycertifikat til sådan en. Ja, så skal det være i en indsats Thunder single seats Thunder gold. Tandem skal ikke være guld, auto seat motor glider version. Soaring Gold. Det er med lidt længere vinge, den var fin nok. Nå, det er så en Gold 2000. Det er så en Thunder Gold. Den står så ikke her. Men det er sådan en, man kan flyve. Når den er under 114. Nej, under 115 kilo, det er noget sludder, jeg siger. Så jeg skal også prøve at finde nogle af dem. Thunder Gold. Men det så må være den oprindelige. Thunder Gold. Nu kan du se, hvad det hedder. Flyet hedder så Thunder Gold. Det er måske mig, der blander det hele sammen. Den hedder også Thunder Gold. Earth Stars Thunder Gold hedder flyet. Så det må være den indsædes version 114 19 liter. Og den der Rotax, den kan du flyve uden se, den flyver så kun 266 km. Og du må flyve den her i USA uden flycertifikat. Altså skal så være den indsædes. Spørgsmålet er om, at det tror jeg næsten den er. Jeg tror det også selv den der opdaterede version. Så den der, den skulle være under 115, så jeg skal prøve at finde nogle flere af dem. Så sådan en må du købe i USA, og så må du flyve uden flycertifikat. Så finde sådan nogle rorstyret under 115, den har jeg downloadet, men jeg tror den er mere end 115 kilo. Det er så glemt, og den er 147, men jeg har downloadet. Men altså, der er flere hundrede. Jeg har ikke overskud nu til at sidde og åbne 400 links. Nej, så skal det være den type, så det er sådan en som denne her. Nej, det er jo en, ja, det er sådan en
Aeropact, den er fra Ukraine. Har kigget på dem. Den er bygget en gammel en fra Ukraine. Kia Aeropact. Har kigget på dem. Lavet i en Ukraine flyfabrik der, men den er altså mere, vejer jo så mere end 115 kilo. Så. Nej, blev bygget af Ukraine, den er også en, der hedder A22. Nej, nu vejer jeg 220 kilo. Så det gider vi ikke, jeg skal ikke have for meget åben. Nej, sådan ikke, jeg skal finde nogle flere af dem. Med sådan en højvinget, etsæds, træk med skubmotor og en lille kabine, og så under 115 kilo, og så 19 liter brændstof. Altså, de bruger ikke liter i USA, de bruger så 5 gallions. Nej, under 5, max 5 gallions, og max under de der 250 lb pund. 260, 15 kilo. Og 19, 5 gallion 19, så må du flyve uden, uden noget som helst. Så. Det er sådan nogle som, det er sådan nogle der. Om sådan en vejer, nu gider jeg ikke have sådan en træk. Så den vejer meget mere, den vejer også 230 kilo. Den er mega tung, så. Nej, sådan som det her. Det er sådan noget lignende der. Sådan en lille en der. Men altså, det er meget, skal være en, noget vindskjold på. Så den vejer, nå, den vejer 120 kilo. Den er faktisk også for tung. Men det skal være et amerikansk fly. Fordi så er de lavet til de der regler. Så man kan få nogen med gummibåd. Ej, jeg gider ikke have sådan en, jeg vil have noget med noget ror på. Jeg gider ikke have sådan en træk. Jeg har også en arm, der er skadet og sådan noget. Autogyro, jeg skal ikke have sådan noget. Det er så ligesom et dragefly med en motor på. Ej, jeg gider ikke, det er sådan en fransk en. Altså, hvad jeg gider, men det er så også den, der er billigst, sikkert. Men altså, der er ikke noget, der er billigst. Sådan en kan så også koste 100.000, jo. Kan også koste 100.000 kroner, sådan en. Det er sådan, den ligner sådan to sæds. Altså, vejer den også 250 kilo. Så flyver den mega langsomt, garanteret. Og få 100 km, så jeg gider, så svæver den så blandt glidetal som en ladeport. Den sætter meget sjov, men den ser for mærkelig ud. Det gider jeg ikke. Der er nok altid nogle sådan nogle flydesign, de skal lave sådan nogle fly, som skal se helt anderledes ud end alle mulige andre. Men der er sådan en grund til, at et fly ser ud, som det gør. At der er nogen, der som flydesigner, der skal lave sådan nogle klovne fly, sådan nogle mærkelige fly, som ser helt mærkeligt ud. Men der er sådan en grund til, at fly ser sådan ud, som det gør. Det er fordi, man flyver bedst, når vingerne er sidder på den måde og haleroer og sådan noget. Så der er sådan en lille en der. Bertha, hvad er den der?
Se, den vejer, den kan du flyve, vejer 113 kilo under 260 pund, og garanteret også 19 liter brændstof. Det er sådan en der. km der. Stall speed 39, så det kan man altså lande meget, og kan lande med 50 km i timen, jo. Nej, man lander den jo med lidt over 50-60 km i timen, sådan en. Står ikke med det sådan en, Arctic, kigger efter gold, sådan en også. Jeg må lige finde nogle sådan nogle småfly. Den var jo nok så er nødt til lige at spække til sådan en der agtigt. Så den der må du flyve i USA uden uden flycertifikat, byg 1118. Så må det også lavet sådan noget lære. Og det er så rurken simpelthen, der sidder der. Nej, jeg tror, at vingen, det er sådan en blød vinge. Det er sådan en, ligesom et dragefly-agtigt. Så det er så også lige meget der. Sådan en der kan man flyve uden kørekort. Så spørgsmålet om, man tør gøre, og du tør sætte dig ind i den, og så bare gasse op, og så lidt. Og så kan du have sådan en lille telt. 3 kilo telt, sovepose, kogegrej og vanddunk. Jeg skal også have en skal have sådan en tom dunk, sådan 20 liters jerrycan dunk til benzin. Jeg skal have nogle dunk benzin og sådan noget. Den flyver altså kun 300 km skal ned, og cruising speed 80, så 8, 16, 24, flyve 4 timer nærmest. 4 gange 8, 16, 24, 32, det kan flyve sådan små 4 timer. Små 4 timer. 19 liter der. Det er sådan en Rotax. Jeg må lige åbne den, for der kan være nogle flere. Sådan en lille, der er nogle flere links på den her, så skal du downloade den der. Nej, det er sådan en United States, den er nok bygget til de der under 250 pund. Nej, det bygges nogle bløde vinger, sådan noget ligesom hanggliders, sådan noget nylon halløj og aluminium og sådan noget. Det er ikke sådan en fast kabine, så om det er også lige gyldigt, så. Så det er sådan en. Nej, Ipswich, det er 100, det kan den ikke. Den er 141 kilo. Så det kan den ikke. Den er sådan, har så der 19 liter, det har den. Den Classic, som det kan godt være, den er i en version under 250 pund. Og den klassiske vejer 141 kilo, den er for tung. Så er der en Arrow, den vejer så 150 kilo. Den skal veje under 115, Hauke Plus.
159 Sports Ultra. Nej, der er sådan en Hawk Ultra. 254 på 115 kilo. Men de blev tungere. Og de var ikke kvalificeret til det der.